Mike, min næse, ikke også? Den kan slet ikke klare den PT-mangel på Dark & Stormy. Det er der, fordi solen skinner uden, så? Nej. Ja. Nej, vi er lige i gang med at skyde nogle kaskærdes her, kan jeg se. Henrik. Det er to. Henrik. Det er lige på. Henrik. Det er nu. Det er nu. Man skal virkelig træne sig i det der med at være både i frame og pege. Ja. Men det er sådan, man skal gøre, det er den modsatte, man skal. Ja. Man skal tænke trekanten. Kamera, mig, hvad jeg vil pege på. Ja. Men også en meget lille trekant. Nå, imens Henrik han... Så har jeg fået opvask. Så har jeg taget opvask. Det skal også være ærlig. Men fordi jeg tog opvasken, så har Henrik heldigvis tændt op, så der er dejligt varmt. Det håber jeg. Ja. Close enough. Der er ikke ild. Ej. Der er røg. Du har lavet... der er røg, er der ild. Du har lavet røg. Kender du ikke det ordsprog? Hvor der er røg, er der ild. Kan du lave mere end røg? Kunne det være? Fordi det er sådan nogle store stykker træ. Jeg har en løsning til det. Sådan at den peger på dig. Jeg tror det er en del af at være vlogger. Det er altid sæt den sådan der, så den er nærmere. Fuck magi. Så ser vi om det holder. Der roder lidt ud i køkkenet. Lidt gang i en ombygning. Jeg ved det, man kan ikke se det. Er du klar? Det er sådan, at man laver casefinden. Okay, det der sker, det er, at der er opvasker, og der er ombygninger, og det er vildt og sindssygt. Kan du se? Kan du se? Se på bare. Jeg tror ikke, de har sådan en autofokus alarm sådan der. Jeg tror, det er det eneste, de vil tænke over. Bliver det her. Nej, det er ikke det. Til langt ned. Okay. Dark & Stormy. Snød hjemmefra. To glas mis. Nej. Det er overhovedet ikke lime, det her. Lime. Lime. Fundet. Nailed it. Du skal bruge lime. Tilfældig krakenrom, som det hedder. Og den tilfældig billigste ginger beer, du kan få. Skal du huske at kigge ind i kameraet. Tager du ikke. Skal jeg limen over? Ja. Eller ikke. Det også. Så tager I ginger beer først, selvfølgelig. Det er jo det, jeg glemmer. Så den lige slipper. Ude i en båd. Det gør man sådan her. Det har jeg lige besluttet. Så kommer jeg lidt lime i. Og så til den vigtige del. Det er rummen. Man skal hælde ned på isterningen. Og så har man en Dark & Stormy. Hej bloggen. Hej okay. Cut. Om. Nu skal vi simpelthen stoppe med at sige hej bloggen. Det er simpelthen sådan noget. Det der sker, det er, at vi har fået besøg af... Den er Vibeke.
Det er nogle af vores venner over på øen. Det er krabbeklør. De har afleveret en helt spand krabbeklør. Skal vi lige have... Vi har også fået præcise instrukser på, hvordan man laver krabbeklør nu. De præcise instrukser er, at man putter vand i en gryde, og så putter man krabbeklør i. Tager du cirka en halv citron, bare ned i. Den skal ikke engang glemmes, den skal bare ned i. En mængde salt, præcis en mængde salt. Koge i 20 minutter, ned på blusen, så skal de lige stå lidt. Men det sjove er, at de har kigget med. Vi har pløjet med dronen, så vi er også lige ude. Altså, vi har nærmest betalt for de her krabbeklør ved at vise dem dronen. Det er meget billigt. Ja. Det er billig pris. Og de blev meget hurtigt enige med sig selv om, at de også skulle hente dronen. Sådan en drone, de er nødt til at have. Vi ser på fiskekutteren. Nu må vi lige se, hvor steamerne er. Ja, det er sygt smart. Glæder jeg til at se os prøve at spise de her krabbeklør. Det skulle vi så også være et eventyr i sig selv. Det er dronetid. Hvad er det, de der wavepoints, de kan? Så skal jeg kunne sætte et point og et andet, og så kunne gå der imellem på 20 minutter. Så kan jeg lave en timelapse. En kæmpe slider. Altså en 500 meter lang slider er jo planen. Planen er jo, at jeg skal vel flyve så langt dronen den kan komme derovre fra. Til derovre i en timelapse. Er det så ud over vandet? Eller er det... Det må man ikke. Nej, ikke flyve ud over vandet, men altså, skal den filme ud over vandet? Nej, Peter. Peter, lige snart jeg starter det der waypoint, så dør den bare. Så dør appen bare. Så der, yes. Desværre er, man kan ikke... Den burde have sådan en simulator. Så jeg kan lære det her, uden at bruge batteri på at lære. Nå. Hvor funktionen er. For jeg kan ikke engang finde de her funktioner, medmindre dronen er lettet. Okay. Hvis jeg ikke skyder i RAW. Sidst når man skyder i RAW, så må man kun tage billedet hver 10. sekund. Det er fordi den ikke kan nå at gemme dem hurtigt nok? Jamen det kan den fandme godt. Er det fordi, hvis den så tager mange, i hvert fald 5. Så er det der, den bliver varm, eller? Og så er, det, så er de sat det ind, ja, bare sådan... Det er jo bare en sikkerhed, de har sat. Ja. Men jeg er næsten sikker på, at jeg kan trykke på den der knap hver 5. sekund, og så vil det lade sig gøre. Der er ikke varmt, der er fucking koldt deroppe. Ja, det bliver så højt op, jo. Blokken kommer lige med. Altså, man kunne swipe, så var der 8 andre funktioner. Nå. Satan. Hvis det her, det er et waypoint. Farvel, drone. Uploading waypoints to the aircraft. Uff, det ser godt ud. Så skal vi bare finde ud af, hvordan vi spiser dem. Hammer. Ja. Ved du, hvordan vi spiser dem? Smadrer dem. Finder en kagerulle, som bare... Finder en hammer om på luftet. Men... Nej, jeg ved det ikke. Nå. Det er min forslag. Du må tage det. Eller andet, hvad? Krab? Det er det. Eller, jeg forestiller mig kun, hvad der har været en stor krab. Hvad vurderer du? Hvad for noget? Succes? Ikke succes. Svært, men udmærket. Så er succes. Smagen er succes. Arbejdet for det er... Ikke helt worth, men jeg tror, hvis man lærer at koge dem godt, altså jeg tror, det skulle have været lidt mere i, så havde det været der. Så havde det været altså, virkelig worth. Har du ikke nok salt? Jeg skal en mængde, eller havde du forkert mængde salt? Jeg tror ikke, mængden var der. Altså mængden krabber jeg. Mængden krabber jeg. Lille Peter. Krabbeforret. Så. Og vi klarer til at udrette stå. Det er det. Det er det, man har brug for. Lille forret. Er du sulten? Lidt. Er der god mad? Ja, okay, mad. Ja, okay. Okay, mad. Okay.
Er det sådan nogle jernbøffer? Jernstykker?